Se med, når vi perfektionerer det bedst tjente job i Wobbly Life og tjener kassen på ingen tid. Husk at like, hvis du også vil tjene kassen i Wobbly Life, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude. Få købt en tierstribet nissehue kun i meget begrænset periode. Du kan også ønske dig en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Goddag, goddag. Vi står lige nu ved Wobbly Minen. Og hvorfor? Jo, vi tjekkede jo i forrige episode alle de nye jobs, der var ude sådan her på den her nye ø her. Og fandt ud af, at de var skam. Totalt meget skam. Hvis I kan se i forrige episode, ikke også, så vil jeg selvfølgelig anbefale jer at gøre det. Men i dag, i stedet for, står vi heroppe. Men har de lavet så, at... Det har jeg ikke engang set, man. Prøv at se. De har lavet, så man kan se, decideret alle objekter på hele mappet. Ej, det er sygt, man. Før den kunne man ikke se træerne. Det kan man nu. Men som sagt, vi står ved minen i dag, og det er fordi, vi skal ud af mine. Sådan tilfældigvis, ikke også? Jeg tror faktisk, det ville være super, super godt, hvis vi havde minehat på. Det ved jeg ikke, om man får. Lad os lige prøve at starte den, ikke også? Ja tak. Start med mine. Det gør man. Okay, så F. Nej, 2 for tønderen. Mine hat. Men grunden til, at vi skal mine i dag, det er fordi, at der er en, som hedder Randomizer. Skud til dig, mate. Som har skrevet, at minejobbet, det er ekstremt godt, når man er begyndt at være rimelig rutineret til det. Og er det? Hallo, slap lige af, man. Og det er vi selvfølgelig ikke også. Vi er rutineret miner. Og det betyder altså, at vi skal fragte de her ting ud. Eller, jeg kan ikke rigtig huske, hvad en minejob er, ikke også? Er det ikke noget med, at man skal kaste den herop på, og så bliver det crushed? Jeg mener, det er sådan, det fungerer. Okay, lad os prøve at starte ind der. Når man først er rimelig rutineret til det her job her, så burde man få mange penge for det. Hvad fik jeg for den der? Hallo? Og den kørte afsted der. Så lige med en. 20. 20? Men det var nemlig sådan... der er en diamant, man! At randomizeren sagde, at man kan få cirka sådan $100, når det er, at man blev ekstremt god til det her spil her. Og om vi er det... Ja, det tror jeg vist nok, vi er... nej. Hvorfor er det, jeg taber den, hver gang jeg tager med højre? Hvorfor gør den det? Der er lige de her to diamanter. Ja, mange tak, mange tak. 15 for en diamant. Smed vi ikke 2 i? Ej, seriøst? Men grunden til, at vi er ved minejobbet i dag, det er som sagt, at det burde være en af de bedste jobs, man overhovedet kan få. Men den anden grund, det er, at jeg mangler penge. Jeg mangler masser af penge. Fordi vi skal nemlig her meget snart have købt en ny superbil. Og til det, så mangler vi penge. Ja, jeg er løbet tør. Jeg har næsten ikke nogen penge. Samtidig med, så er minejobbet også en af de så få jobs i Wobbly Life, jeg nærmest ikke har spillet. Ikke også? Så lad os se, hvad får vi for første? På vores første sådan run i minen får vi $100. Skal vi ikke? 7 sekunder til den sidste. Kom nu. Nej, vi får ikke $100. Nej, men. Miner. Nej. Okay, så vi burde godt kunne være inde i minen, imens vi har en... Hvad kan man så? Vognmad er fyldt med monetas. Så hvis nu lige stiller den her tæt på, ikke? Så er jeg i hvert fald sikker på, at det ikke render nogen steder. Den her gang tjente jeg kun... Ja, $10 plus den her sådan guldvogn. Så hvad er det? 5? Okay, så $30. Og lad os tjene det her. Men grunden til det, det er, at nu har jeg udforsket den her mine sådan okay meget. Jeg har ikke fundet alt herinde, ved jeg. Men jeg har sådan fundet det meste. Og det betyder, at i de næste run kan jeg få mange flere penge. Ja, tak. I hvert fald, ikke også? Jeg vil give Randomizer ret i, at minejobbet kunne potentielt være det bedste sådan job i hele spillet. Nu har jeg brugt hele tiden næsten, og jeg er oppe på $145, ikke også? Vi bruger selvfølgelig hele timeren, som er på hvad? Det kan vi lige tjekke lige om lidt. Men med $145, det er ikke dårligt. Jeg tror, det her det er faktisk det job, hvor jeg har fået 60-cifret beløb. Åh, vildt. Og yes, lad os prøve igen. Lang tid har vi? 4 minutter. 60-cifret beløb på 4 minutter? Wow. Min første uranium nogensinde, mand! Og så den skal vi have med. God luk, Godriner. Jeg har fundet min første uranium. Og det er den første, jeg nogensinde har fundet, ikke også? Den bliver ved simpelthen nødt til at aflevere. Jeg har prøvet det her job i, i hvert fald det, der føles som 10. 10 gange også. Hvad, man? Så er der bare en grøn klump også. Og jeg har ingen anelse om, hvad det her. Eller, jo, det er uranium, ikke også? Men jeg har ingen anelse om, hvorfor der er 2 typer. Jeg har ikke tænkt mig at vente og se, hvad der giver hvad. Men vi kan prøve at kigge på det, ikke også? Hvad bliver taget ind først? Vi glemmer til lidt at se, hvad vi får. 150 på den der, man. Og hvad får vi for den anden? Hvad får vi for den anden? Please. Masser af monetas. 20. Ikke dårligt. Jeg håber seriøst, jeg kan nå at få de her 2 sidste ind. Jeg tager uranium nævnt, det ved jeg ikke som første eller sidste. Åh nej, bare kom, please, bare kom, please, bare kom, please. Bare skynd dig. Skynd dig. Den her, ja, please uranium. Nu skal du ikke være imod mig. Op med dig. Please, kom nu. 7 sekunder. Vi kan gøre det. Kom nu, man. Kom nu ind med den uranium. Kom nu ind med den anden. Nej, vi
Jamen, hvor ikke uranium ind? Men $235. What, man? Men jeg har skaffet nok penge. Det her, det er min formue. Jeg tænker, vi skal hen og bruge den. Vi skal i hvert fald hen og investere den i banken, ikke også? Nu skal vi bare passe på, at vi kommer til at køre alt for stærkt. Fordi som rige, man, så har vi ikke råd til at tage penge. Hallo, så er vi jo ikke rige mere, vel? Men prøv lige at se det, man. Der er en af dem, der gav $235. Det var selvfølgelig din med den uranium, ikke også? Men så er der også nogen, der har givet hvad? 175? 155? Det er jo sindssygt. Det er sindssygt. Vi har en på 30 og en på 65. Men det er sådan, test nogen, kan man kalde det. Så er vi ankommet til Wobbly Banken. Så lad os se. Vi burde kunne investere alle vores moneter herinde. Halløj, halløj, halløj. Vi må gerne investere vores penge, ikke også? Den er vigtigst, ikke også? Det er min første guldmønt. Tag imod den. Der er en rig mand. Hvad, man? Jeg er her. Jeg er her for at indsætte en masse penge. Ja, okay. Han ser rig ud. Det kan være, at vi kan smutte hen og se lige så rig ud som ham. Det er 999 penge. Meget interessant nummer, vil jeg sige. Nej. Hvad har jeg gjort? Tryk M. Oh boy. Hallo, jeg har så mange penge. Jeg har svært ved at få mudder min vogn, man. Jeg tror aldrig, jeg har tjent penge så hurtigt som nu. Altså, det her, det er jo decideret vanvittigt. Tusind tak for det. Tusind tak for det. Jeg ved, der er et par stykker af jer, der har skrevet det igennem tiden, at minijobbet skulle sådan være rimelig godt. Men lige tak til Randomizer, som har skrevet det som den seneste. Selvfølgelig også tak til alle andre, ikke også? Nu har vi $1,500. Eller 1,499, ikke også? Og jeg tænker, vi skal hen og se, om vi kan købe noget rimandstøj. Det kunne faktisk have været vildt smidigt, hvis der var... Der er kommet en ny tøjbutik! Vi skal 100 pige derhen. Bare tjekke, om der er noget rimandstøj. Vent. Vi kan ikke... Nej. Vi kan ikke handle rige... Hvad kan du rimandstøj? Ja, uden vores rige ven, Kyllerylle, vel? Vi bliver nødt til at hjem og hente Kyllerylle, selvom det er noget af en omvej. Kyllerylle! Hallo! Hallo, Kyllerylle, er du indenfor? Er du hjemme? Han er 100 pige hjemme. Hallo, Kylle, vågn op, Kylle. Vi har brug for din ekspertise som verdens rigeste kylle, ikke også? Ja, vi kan se det. Guldmonokler og alt muligt. Vi har brug for din ekspertise, fordi vi skal ud. Og så skal vi nemlig købe noget nyt tøj. Jeg ved ikke. Altså, vi har jo ikke ligefrem en bil lige pt, der siger, jeg er rig. Vel, nej. Så derfor må vi jo tage den her gamle øse, ikke også? Og så kan det være, at vi på et andet tidspunkt skal få os verdens fedeste rigmandsøs. Ikke også, Kyllerylle? Du med. Du er lang. Slap dig lige af, man. Jeg håber, de er åbent. Jeg ved ikke, om de er åbent i dag. Jeg har ikke tjekket deres åbningstid. De er selvfølgelig også lige meget, ikke også? Ja, de er åbent hver dag. Og lad os lige se. Hallo, er du med, Kylle? Kylle, du fører ordet. Okay, slap af, du er en kylling. Okay, halløj. Jeg kunne super godt tænke mig noget bedre, Klunds, ikke også? Det er det, jeg bliver bedre. Jamen, det kan jeg love dig for, man. Og lad os se, der er en ovenetage. Og ikke en ovenetage. Der er en ovenpå etage. De har discount 20%. Vi har ikke brug for discount. Na. Vel, Kyllerylle. Det kan godt være, at det er en slags mærkelig fashion, jeg ikke kender til. Fordi det her, det ser ikke rimandsagtigt ud. Jeg kan få en toast. Kyllerylle, du må lige sige mig en gang også. Jeg har aldrig forstået det der fashion der, vel. Men at vi decideret skal være klædt ud som en hej, det kan du ikke mene, vel. Den der bil, den gad jeg godt her. En af de nye dyre biler. Prøv lige at se den, man. Men vi kan sjælde den. Hænderne op, man. Det er det et hejangreb, eller... Ja, okay. Det er, hvad man kalder et hejangreb, okay? Man føler sig ikke mere rig, når man lige har stjålet en mega dyr bil. Pardon, lad være med at stjæle noget, ikke også? Det er ulovligt. Men når man lige har stjålet en mega dyr bil, ikke også? Det må ikke lave nogen skrammer. Ingen skrammer. Det er en ny dyr bil. Det er vores. Jeg har selv købt den, eller noget. Halløj, så dig shop, eller dø shop, eller farveshop, hedder det. Vi skal lige ind og ændre farven på den her. Vi kan lave det til en reje. En tigerreje. Tada! Det er en lille smule mørk, ikke, Kyllerylle? Men det her, det er vores tier... Eller hej outfit. Jeg vil lige være at sige tier outfit. Det passer ikke. Vores hej outfit. Og jeg tænker, det vi skal prøve nu, ikke også? Det er, at vi skal prøve at tage hen på Wobbly Quizzen. Og så jeg har åbenbart et 30-skilt sat på plads foran. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har været 30 på ingen, eller jeg kun må køre 30 km, ikke også? Det er også ligegyldigt. Vi skal prøve at vinde Wobbly Quizzen nu her. Og grunden til det er, at vi prøver at vinde hver eneste gang. Og endelig, når den der hat, den er der, ikke også? Så får vi den bare aldrig nogensinde. Vent, hvad? Streetwear Urban Style? Der har vi aldrig været inde. Halløj, jeg er alt for fin til at være her, ikke også? Det går... Ja, jeg har ikke kostyme på, ja. Det er ligegyldigt. Lad os lige prøve at se her. Dem er sgu vi have haft, man. Der er også farrag. Der er jo alt muligt. Yes, det er fashion. Har vi råd til det? Ja, det er meget fashion, det må jeg sige. Øj, prøv lige at se. Men nej, nu har vi vores high outfit. En imposter, man. Det er en high fan. Hej med dig, fan. Eller...
Jeg er klar til Wobbly Quiz. Hvem er der, Kylderylle? Fordi i dag kan jeg komme herop. Vil du gerne? Ja, ja, jeg vil gerne. Kom med den. Kom med quizzen. Nej, spring ind. Vi vil ikke bare gæste på det. Vi vil i gang med quizzen. Nu har jeg prøvet at reset en gang, og jeg får bare Teddy Bamsen hver gang. Så ved du hvad? Vi tager Teddy Bamsen i dag. Det bliver vores gevinst, når vi vinder. Okay? Det videre til første spørgsmål. Og altså, hvor kan du finde en Wobbly Fighter Jet? Det spørgsmål fik jeg faktisk også lige her. The Mountain Airport. The Aircraft Carrier. Ja tak. Der har vi faktisk ikke været i den nye opdatering. Det burde vi tjekke ud på et tidspunkt, fordi der er kommet alle de her nye sådan, airport carriers eller noget den stil. Et hangarskib, det er det, man kalder det. Så hvad for et materiale i minen er det, der er mest værd? Vi har minet en masse i dag. Det er det uranium. Så lad os se her. Hvad sker der, når du kører din wobbly ko? Ja, det tror jeg, venner, jeg nok lige det. De flyver op i luften. De prutter i hvert fald ikke. Så lad os få vores fjerde spørgsmål. Hvad er det højeste ride i fiendparken? The Big Wheel. Jeg tror, det er The Big Wheel. Jeg er dog ikke sikker. Nej, det store hjul. Det store hjul. Det store hjul. Nej, hvad, man? Du er ikke rigtigt. Nej. Så god dag, veninder. Jeg har simpelthen ikke andet end at sige en hej hej. Hvis du kan lide dagens episode, så må jeg bare gerne smide det et like. Og så tænker lidt, at jeg vil stoppe dagens episode her. Samtidig med, husk at abonnere her på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, mit navn det er Hej Skjold. Ja, det virker ikke rigtig vel. Ikke også, Don Skjold, og så ses vi næste gang. Bye!